Vi står her foran en 3-års hest, Sesuan, efter Romanoff og Jufro. Jeg synes bare, at jeg havde lyst til at dele den her begejstring med jer, fordi den her hest, den er ud over det sædvanlige. Jeg tror godt, jeg tør at sige, at vi har aldrig haft en 3-års hest som ham her, både med temperament og med de gangarter her. Det er simpelthen helt vildt. Så vi var så begejstrede alle sammen, at vi var simpelthen nødt til at lave en video for at dele den her glæde med jer andre. Så jeg håber, I nyder synet, fordi vi glæder os hver dag.